Flemming, du har en tumor i hjernen. Og den sidder desværre på sådan et sted, så der er ingen mulighed for operation. Størrelsen taget i betragtning, så vil jeg skønne, at du har cirka 1 måned tilbage at leve i. Det gør ondt, Flemming. Og hvordan skal vi så forholde os nu? Jeg synes, I skal gå hjem og nyde livet. Få det bedste ud af det. Hvad laver du? Jeg tror altså, vi gør det forkert, Flips. Hvad? Nej, det er god nok, hvis vi skal til Nørresundby, så skal vi ind til Jørgen Landvej, og den kører lige det. Okay. Vi skal til Las Vegas, ikke? Yes. Hvad siger du til en kiks? Las Vegas, så Grand Canyon, Ja. og så ud til San Francisco, Yeah. og så ude i Vestkysten. Og så smider vi tøjet så lige ud på det. Skal vi lige det? Ved du hvad, jeg går en lille tur. Hallo? Ja, det er læge Philipsen. Er det hos Jensen? Ja, det er det. Det er Kirsten. Ja, hej Kirsten. Kirsten, nu skal du høre. Der er sket en forbytning af din mand, Flemming, og en anden mands scanningsbillede. Den anden mand, han døde i går af en stor svulst i hjernen, selvom hans billeder tilsyneladende intet viste. Så det betyder altså, at Flemming ingen tumor har. Hallo, Kirsten? Flemming! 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 De har forbyttet